For at få mest mulig smag ud af pinjekernerne, så skal de lige brunes en gang. Og du hælder dem bare på en forvarmet pande. Og så skal du sørge for at holde øje med, at de ikke ligger for længe på den ene side, fordi så bliver de brændte, og så får de dårlig smag. Så sørg for at få dem spredt godt ud. Og ikke for mange på heller ikke. Og så skal panden bare rystes hyppigt. Man kan allerede se, at nogle af dem er begyndt at blive lidt gyldne her. Det tager lidt længere tid end det her, men jeg har klippet lidt i det for at gøre videoen kortere. Så skal du ikke lade dem stå på panden for længe, fordi at den er jo stadigvæk varm, så de skal op i en bøtte. Sådan rister du din pinjekerne.